Jeg læste en fransk forfatter, der hed Marcel Aimé, og en novelle, der hed Manden, der gik gennem mure, og en roman, der hed Den Grønne Hoppe. På den måde har mit forfatterskab en del med den franske absurdisme at gøre. Jeg var også meget optaget af Ionesco og Harold Pinter, da jeg var ung. Det er højst interessant. Og hvor vil du så placere din nye novellesamling? Ja, den er nok både socialrealistisk, absurd, og måske særligt de noveller, der kommer efter midten af bogen. Men det er meget med at tage tilværelsen, og så give den et lille vrid, hvorved det kendte forekommer for uroligende. Det var meget dybt sagt. Ja, det er også skrevet i toget herind. Har du en historie med, vi skal høre nu? Ja, hvad med manden fra Uruk-plateauet? Den er meget lang, men jeg kan jo læse slutningen. Den handler om forskere, der finder en intakt mammutmand i Sibirien, og så handler det også om kønsroller og om, hvor svært det er at lave om på en mand, fordi nogen af os jo er halvt neandertalere, selvom vi siger, vi er kant med i litteratur. Det lyder jo ganske selvbiografisk. Jamen, det er det naturligvis ikke, fru Bogmesse. Jeg skriver aldrig på hovedstolen. Jeg ved intet om at være midaldrende mand med børn, der vil flytte hjemmefra, og koner, der vil realisere sig selv med weekendophold på strikkekonferencen Tunø Ret og Vrang. Godt ord igen, stakkels kriseramte mand. Ved du hvad, Jens, du må godt læse hele novellen. Det lyder godt nok dejligt. Men vent nu lige lidt, hvis nu publikum ikke er faldet helt i søvn, så booter vi lige Mette Frederiksens telefon og finder de den slettede interviewer frem, og så kan I jo mingle lidt. Ja, og vi får netop nu at vide, at vi har fået Neil Ashley Conrad hentet frem fra Mette Frederiksens computer. Der er godt nok også lidt Mogens Jensen derinde, men ham filtrerer vi fra. Velkommen til Neil Ashley Conrad, Jens Blendstrup. Tusind tak. Han kommer nu. Tak. Ja. Ja. Det var rart, så er der ikke mere damestemme. Haha. Goddag, Neil. Goddag. Ja. Jamen det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det var interessant, fordi jeg synes, jeg har manglet interviewer hele vejen igennem på den her messe. Ja. Og så tænkte jeg, det var fordi, der var jo et eller andet. Altså, jeg kan godt ligne en mink i den bestemte belysning. Totalt. Er det det? Men det der med sorg, hvordan... Altså, hvordan... Sorgen. Hvordan det der med at gøre det til en balalaika, jeg skal høre på skridt? Ja, det er orden. Hvor kommer vi hen der? Altså, hvordan... det er jo interessant, det der med... Det er den ultimative udfordring at gøre en fest ud af sorgen. Ja, det er rigtigt. Men det har jeg jo altid holdt af. Altså, jeg kalder nogle gange min stil for portørhumor. Altså, man lærer sig ud af det mørke på en eller anden måde. Og min sidste novellesamling, der hed Pludselig Flæben, den handlede så om grådens mange former. Og her var det så sorgen, og jeg synes, det var... Instrumentet balalaika kan jo både være melankolsk, og meget lyst på en gang. Det vil sige, at du er klar til at køre turen, jeg husker, helt tilbage fra sådan en plæneklipper. Ja. Altså, hvordan du lå plæneklipperen køre, først den ene vej, og så ned ad den anden, og så den anden vej igen. Lige præcis. Og det, som jeg tænker, kan man ikke køre den igennem dansk politik, den der plæneklipper? Det kunne man sikkert sagtens. Jeg har også overvejet at lave en ren politisk bog. Det kunne være virkelig spændende. Men jeg tror lige, jeg skal have hele historien hjem på den. Men der ligger jo på en måde en plæneklipperpolitik i det, du laver her. Ja, det kunne man faktisk godt sige. Altså, eller, det er jo meget, men man mixer virkeligheden, og så kommer der noget ud til siden. Det er rigtigt, Bill. Det er rigtigt. Ja. Men jeg tænker, hvordan kommer du helt op i balalaikaen med sorgen? Ja, det er meget interessant. Jeg tror i virkeligheden, titlen på bogen kom cirka midtvejs, da jeg skrev den novelle, der hed Sorgens Balalaika, ja, som handler om et ægtepar, der er ved at nå til vejs ende. Og konen synes simpelthen, at manden er et pjok og idiot, og så ender det med, at han siger, at han vil skilles, hvilket gør, at hun bliver så trist og forfærdelig. Og så siger han så, da hun kommer hjem til ham for at redde ægteskabet ved advokatur, hun har fundet i strandkanten, så siger han, kan det være sorgens balalaika? Og det er jo meget smukt, at han pludselig siger noget. Ja. Det er det, fordi på en måde handler det jo om at undgå at nå til enden. Ja, det er rigtigt. Altså, fordi så kender vi jo det skilsmisser. Ja, det er rigtigt. Men i virkeligheden, så er der jo rigtig mange skilsmisser, som i virkeligheden aldrig skulle have været skilsmisser. De skulle i virkeligheden bare have givet den en balalaika, eller et slag med røven, ikke? De skulle simpelthen nå endepunktet, og så skulle de begynde at snakke. Jamen, det er det. Det er jo det, der er problemet, ikke? Det gør vi ikke, altså, siger jeg, og har været gift 23 år med Malene. Men vi har meget balalaika i vores ægte. Men altså, samtidig kører det jo, kan vi jo også sige, et balalaika-spor i alt det, du laver.
et slags kontradiktorisk, humoristisk bravado spor, men hele tiden kører detaljen. Det var derfor, jeg tog plæneklipper. Ja, ja, ja. Altså ligesom siger, rigtigt? Okay, vi har en bog her, ikke? Ja. Den kan være trist, den kan være dit og dat, og så, og så ligesom så kører du powerplay på den der bog. Ja, ja, det kører igennem. I den der nærhistorie mellem mand og kvinde. Ja, det er rigtigt. Eller? Det er rigtigt, men det er meget interessant det der med, men jeg har jo tit, jeg har jo altid haft det der med ting på en eller anden måde, at putte nogle ting ind, der i virkeligheden ikke lader sig gøre i litteratur, og så bruge dem på en eller anden nemlig måde. Jeg synes, det har Sonnergaard jo måske været bedre til, det ved jeg ja ikke, men det er interessant det der med. Men jeg har en anden fornemmelse af, altså jeg er sikker på, at det må forholde sig sådan. Sådan har jeg det i hvert fald. Endelig. At der er et eller andet med den der energi, som du selv skriver dig op på, altså som ligesom sender dig på en, du får en ekstra tur, når du skriver den op. Ja, men det er rigtigt. Det fornemmer altså, jeg også selv som forfatter, ikke? Men altså, ja. Det er en ekstra, altså humoren, ja. Den kan ligesom glo ned i soven og tage ned i det allermest, det værste lort, ikke? Men det er jo det, der er så interessant, det der med, at jo mere du skriver op mod det mørke, jo mere pipler det ud med livsvilje og livsglæde på en eller anden måde. Og sådan har jeg altid haft det et eller andet sted i litteratur. Men det er rigtigt, og det ved du også godt som forfatter, det et eller andet sted. Altså, at når man skriver, så kommer man ind til nogle erkendelser, man slet ikke har som menneske udenfor i virkeligheden. Ikke? Og sådan er det også med de her noveller et eller andet sted. Så det vil sige, at novellerne, det er helt fint for dig, hvis det er noget ulevet liv, som vi nu kan tage stilling til. Helt i forhold sikkert til det liv, som vi har, som vi har levet, som vi ligesom må sige, at vi kører om igen, vi tager en novelle. Ja, præcis. Altså i virkeligheden, tror jeg også, der er noveller, der nogle gange ændrer mit eget liv. Ikke? Ja. Jeg har faktisk lige bestilt en balalaika på nettet i håb om, at det kan ændre min tilværelse til det bedre. Ja. Jo. Og jeg havde selv en fest, da jeg læste det, som du virkelig slog igennem med. Altså Gud taler ud, ikke? Altså i forhold til din far. Ja. Og på en måde er det som om, at det hele tiden er en tilgang til en anden frekvens, som om at Gud er hele tiden det, der er der, ja, i stedet for det, som er noget etableret eller færdigt, eller som Kierkegaard vil sige, noget fjernt og absolut, ja, som ikke ved, hvad er. Ja, men det er jo det, fordi han bliver trukket ned og bliver en vildervejsgud et eller andet sted. Ja, så bag mig står der et P. P er Gud, ikke? Jo. Altså jo. Parkeringsplads, ikke? Ja, det er rigtigt. P for pep-pille, ikke? Og så på den måde. Ja, meget interessant. Ja. Jeg oplever det meget, som om at du i ekstrem grad improviserer, men så får den lov at køre som fortælling. Nu spørger jeg lige så meget ind. Ja, jeg hører altså, jeg det fanden, bliver det så til en fortælling, hvor du kan sige, nu kører den. Nu går jeg med den fortælling. Det er jo virkelig interessant det der med, fordi da jeg skrev den her novellesamling, der kaldte min redaktør den for Regnvandstønden. Fordi der hele tiden kom nye noveller. Jeg sendte dem i samme øjeblik, det var færdige. Fordi jeg vidste, hvis jeg begyndte at redigere dem om, så ville de ikke have det der flow, du snakker om. Så i virkeligheden, jeg skriver det seksdobbelte, ja, og så er det de 20, der kommer med. Ikke? Ja. Og det er sådan, jeg arbejder i virkeligheden. Men elskovsagten i forhold til at skrive, må jo så være, at du bliver ført afsted til noget. Jeg ved, du har et ægteskab. Det er slet ikke. Ja, ja, ja. Men jeg har også et liv indenfor. For at gå udenfor. Ja. Ja. Men så bliver du ført af det, du selv skriver? Ja. Ja, altså jeg kommer nye steder hen. Ikke? Altså også, nogle gange kommer jeg også farlige steder hen. For eksempel med, der er en historie, der hedder Den Første Sten, ikke? Som handler om en mand i en midtvejskrise, der i stedet for at købe en motorcykel, som vi andre gør, begynder at kaste sten fra en motorvejsbro. Og det tænkte jeg selv, det måtte man godt skrive, for det var poesi, det var fiktion. Men der var en kriminalbetjent, der ringede til mig og sagde, du kan sgu ikke skrive om en sag, der ikke er opklaret. Det lyder jo troværdigt. Ikke? Så man skal passe på nogle gange. Ikke? Jamen det er det. Ja. Men altså, så på en måde, så lever du på både nedenunder og ovenpå et niveau, vi alle sammen lever på. Ja, det samtidig med, at du lever på det samme. Ja. Altså, at du kan grine lidt af noget, som er helt forfærdeligt. Helt ubærligt kan du gøre lidt. Altså. Ja, og det er i virkeligheden, altså måske også, altså hvis man endelig siger, at man har et formål som forfatter og som menneske, så tror jeg, det er i virkeligheden at undersøge de mørke ting med noget lys eller med humor et eller andet sted. Det har altid været min... Men hvordan har du det så? For så må det jo være i din hverdag, for altså på en eller anden måde, så kan jo det ægteskab jo ikke holde. Man må nej. Også gå sammen ned i det, der er svært og mørkt. Jamen, det gør vi jo også. Så det ikke bliver en... Nej. Nej, men det kan jo lidt blive så... Altså, jeg har det meget svært med den rene realisme, eller den rene alvor. Jeg er jo også, 80'er barn på den måde, eller ironi, og hvad ved jeg. Det er så ikke ironi, det jeg laver, det er tragikomik, ikke? Ja. Og jeg tror, det er vigtigt, at der er den... tone også. Men du er ikke bundet eller fanget af, eller ligesom
kan det føle dig indimellem, at du skal være morsom. Jo, det kan jeg godt føle. Men fordi det er ligesom, altså men folk udtaler ud og frem efter, ja. Så er det jo simpelthen blevet dit brand, dit label. Ja, det, men det er altså, rigtigt. Det er den der ironisering som, over alting, uanset hvor galt det går, jeg har mistet det hele. Ja. Så er der en hverdagens surrealisme, som ligesom kan turnere det hele og nybelyse alt. Ja, men ikke? Det er rigtigt, men der tror jeg, du misforstår lidt, fordi jeg tror faktisk, at alvoren ligger i det andet også, et eller andet sted. Men det er rigtigt, nogle gange er man nødt til at lave den der vatterpasprøve, han har sagt, vatterpasprøve. Altså, hvor man trækker løjet ned, og jeg har faktisk gået i gang med forsættelsen til Gud taler ud, eller bagsættelsen. Og det er faktisk for at komme hjem igen i lidt en anden tone et eller andet sted. Det glæder jeg mig meget til. Okay, Gud taler ud 2. Ja, det eller kommer Gud til. Taler, Gud går igen. Gud taler med Gud sig selv. Gud går igen. Gud går igen. Det bliver meget spændende. Okay. Altså, jeg har skrevet lidt på den, ikke? Men, ja, ja. Så det er jo også et eller andet sted, for det er rigtigt, at man kan meget let blive den her vrængende store mund, ikke? Altså, så det er ret og rart, at man også har de der andre toner. Men har du behov for det der med at fortrylle, eller ligesom overdrive, ligesom overbyde hverdagen i forhold til, hvad du oplever, hvad ser og er i? Ja, altså det ligger nok i min natur et eller andet sted, det der. Og sådan har det jo også, var det jo også i min barndom et eller andet sted. For min far havde lavet noget forfærdeligt skandaløst, så genfortalte han historien, så vi kunne le på en eller anden måde. Så det er simpelthen en præcis. Helt eksistentiel, hvad hedder sådan noget, overlevelsesmekanisme. Ja. Så i virkeligheden er det sådan en posttraumatisk stressforfatter, jeg sidder og laver her. Men det fungerer jo, de lader mig ind, ikke? Altså, ja. Det er jo, ja. Så her har vi har litteraturen som et rum, men også som et sted, hvorfra man kan gå ind i. Altså, ja. som kan genfortrylle en, uanset hvad man har tabt. Det er det, ja. Jeg synes, der ligger den der sorgens balalaika. Ja, men det er rigtigt. Det er rigtigt. Er det ligesom sådan blive revitaliseret eller centrifugeret, ikke? Altså, ja, centrifugeret. Jamen, jeg synes, at der er en altså, at litteraturen har det der, som interesserer mig ved dine ting, at du ligesom kan. Nu er nogen, der står og vinker derovre. Nå, altså, det er også, vinker de til dig? Det er fuldstændig, nej, det er fuldstændig som at læse linjer i det, yes. Ting, hvor man siger sådan, jamen altså, hvor fanden? Hvor fører det hen, ikke? Siden, ja, der kommer tingene, ja. Fra siden. Og så kører det der spor, ja. Ikke? Så det, jeg tænker, altså, det er, der er et eller andet omkring om dadaisme. Der er omkring om som 1914, 1314, ikke? Men det fik jeg også at vide, da jeg var ung, at det var tæt på data, det jeg skrev. Og i virkeligheden var det også sådan, at jeg tror i virkeligheden, jeg blev forfatter. Men hvad fanden er data, hvis du skal gøre det kort og hurtigt ud til os? Altså, hvor dataen ligger. Ja, hvad er dataen? Jamen, det er fandme et svært spørgsmål. Det er jo fandme mange ting, ikke? Altså, jeg kunne godt lide dadaismen, men dadaismen var også lidt irriterende, fordi nogle gange så havde det jo netop bare ikke noget. Så var det netop uforståelighed for forståelighedens skyld. Ja, ja. Så jeg er jo virkelig, jeg er jo opdraget med alle de danske klassikere, han har sagt. Det er Lykkepære og ting og sager. Ja. Så i virkeligheden tror jeg også, der er et underligt eksistentielt tråd midt i det, som bryder dadaismen et eller andet sted. Jamen det er jo nemlig det, fordi jeg tænker, at det som dadaen jo også havde, det var at gøre op med den vedtagende kunstinstitution. Ja. Men det tror jeg altid altså, har haft. Det er slut med kunst, nu begynder kunst, ikke? Ja, og det er også i virkeligheden, men det er jo dejligt at rense tavlen en gang imellem, ikke? Ja. Men det er jo en tid, altså data er jo en tid, ikke? Altså, jeg vil da gerne skrive en helt dataistisk bog. Så kan det være, at Rothstein ville anvende den godt, det ved jeg ikke. Det kan man sige. Jamen, er det muligt at skrive en rent dataistisk bog? Fordi så kan du jo heller ikke nå ind i en fortælling, hvor du tror på en novelle eller en roman, vel? Nej, altså, og så skal man springe sig selv i luften, eller ironisere sig selv, ikke? Ja. Og det er jo ligesom. Det dur ikke. Ej. Så Christian Shandy er en god bog, ikke? Men, præcis. Ja. Men det er rigtigt. Ja, men det er rigtigt. Man skal jo ikke gentage noget for. Nej.